Velkommen til Brits køkken. Jeg hedder Britt, og hun hedder Britt. Ja. Så og det er Britternes køkken. Det er Britternes Nå, i dag skal vi lave bananmad på underligt rugbrød. Se, det er det underlige rugbrød. Det er meget underligt. Ja, det er meget aflangt. Og flat. Og kernet. Og der skal en banan til hver hånd. Okay, så først smører man. Det er sådan nogle smør her. Prøv at se. Smør er bare genialt. Ja, og så kan man jo også servere smør til festlige lejligheder. Ja. De er sådan nemlig også pyntet. Ja. Jeg skal have meget smør til sådan en her. Ja, men ikke alt for meget. Det er sådan en rigtig fuldkornsrugbrød. Ja, fordi så skal der også fuldkommen smør på. Og vi bare humoristiske. Se. Smør. Så ødelægger du bare det mønster, jeg har lavet, altså. Ja, så skal Stine, vores gæst, også lige have lidt smør på. Ja. Yeah. Der kan jeg jo godt lige hjælpe med at smøre. Du rækker bare hjælpe. Det er sådan, der kunne man jo godt lige sætte nogle klatter sådan lidt rundt omkring. Og Stine, hun kan jo rigtig godt lide smør. Og hun er rigtig god til at se klatter, ligesom vi er. Skal vi lige huske at tage den der af, ikke? Og så skal vi lige have vasket hænder. Ja, det kan godt. Ja. Ej, hvor har I lidt underlige ting. Altså, nu er det sådan med Stine. Hun er jo sådan lidt underlig. Ja. Nå. Ja, og vi skal sætte i gang med et billede. Og den banan, den skal gerne være Vi ubrød. viser lige igen, helt tæt på. Det der, det var Stine. Det var Stine. Det var Stine. Hende, Vores barnebarn, Stine. og hende lader vi lige stå her. Ja. Så hun lige kan sidde og kigge ud på alle jer, der kigger på Stine. Au! Ej, Stine. Væk med det. Der kom min kat. Ej, ved du hvad? Så holdt vi. Så, Julie. Jeg hedder Britt. Det ved jeg. Det er fordi, at katten, den kalder vi for Julie her. Ikke godt? Britt? Føldig. Og så gør man sådan her. Knæk. Er du klar? Du er ond. Julie, det er faktisk et skraldespand. Gud. Ja. Jeg hedder Britt. Ja, jeg snakker til kat. Og hvis du først lige har klikket ind på fjernsynet, så husk, du følger med i Britternes køkken. Fuck. Jeg gør nok meget, vi skal fucke her nu til dage. Og se, nu fandt jeg jo lige et lille brunt sted på den her banan. Se, så Det skal er vi... det, man kalder sukkerkern på den her banan. Ja, og det er der nogen... det er der nogen, der tager... Så, Julie. Julie. Nej. Okay, så skal man den over. Julie, nej. Godt, Julie. Jeg skulle da få mærker i den der banan. Hvilken banan? Okay, se her. Så skal man lige over. Det var faktisk lige. Det var det faktisk. Og så skal man lige her også. Og det skal lige siges, det er ret godt gået af en britte. Ja. Af en britter. Ja. Så har vi den her banan. Nu skal nok også skarp. Man skal have den lige over. Det er godt. Vildt lige. Og sådan der. Sådan der. Sådan der. Ja. Hvad? Det ligner bare lort. Du skal ikke kritisere min. Britt, du skal ikke kritisere mine bananer. Den er... Ja, så den her banan, den skal nok lige vende om.
Den har vist været ude af den, hva'? Haha. Se, så laver man lige sådan en pæn mønster, fordi at Det er finito, det er bare det vigtigste her i britternes køkken. Det er så sjovt. Så ordner jeg lige Stines. Nu skal jeg finde den. Se. Den har vist fået lidt for meget. Det er lidt gammel. Gætter på 80'erne. Det var dengang, at Beatles, de var i verden. Ja, det var det nemlig. Hold da op, jeg tog fejl. Vi skal vist helt tilbage i før Jesu Kristus. Så er det godt, vi har haft en underlig vandplan her. Den kan jo klare alt muligt former for snavs. Ved du hvad? Eller ved I hvad? Og så er det faktisk, at man har en god opvaskebørste, så man lige kan skrubbe alt snavsen af. Ja, og den Og vi skal huske at skylle bananerne. De skal skylles indenfor. Sådan der, så har vi et mønster igen. Nu vil du lave. Julie altså. Hør den væk fra mig. Bare lad den være. Hvad er det, du leder efter? Det kan bare godt lide Julie, at spænde med. Kom, Julie. Og britterne er meget venlige mod katte. Vi skal have nogle tallerkener. De er her. Og så er det vigtigt som britter, at man ved, hvor sine ting er i køkkenet. Ja, Hvor mange er det? vi er 3. Det er dem her. Julie! Jeg trækker lige til Julie. Britterne Kan jeg ikke snakke, når de kan tåle alt mulig form for smerte. Ja. Ja, alle slags. Nå. Ja. Vi skal have nogle paletknive, så vi kan få dem her. Du har en kniv, og jeg har en anden. Det betyder, at Stine får nogen. Nå, Øv for hende. Det skal jo. Okay. Vi spiser med kniv og gammel. Det gør vi her i britternes køkken. 1, 2, 3. Det var faktisk sådan nogle her, de spiste med i går. Ja. Og så skal Stine også lige have. Sådan. Så er britterne klar.